YouTube, ty verím, digo ja. Pekám zelené vidio. Teda, tenč vidio. Lebe vi nu ønske sige. Vi spiller American Truck. Der troede I lige var. Vi spiller selvfølgelig Euro Truck. Vi skal lige ind til metro her og hente en trailer. Til Padborg, mener jeg, hvis nok det var. Så er vi klar. Så er vi i gang, så skal vi afsted. Canned fish. Lyder velsmagende. Føj for helvede. Nej. Skal vi lige få blinklyset til at holde op med at blink? Så gør vi lige sådan der og sådan der. Whee! Synes ikke lige frem det plads vi er sådan om mest af alle her. Det var måske lidt dumt kørt. Vi prøver lige igen. Jeg tror bare, det er at bakke til lige med det samme, i stedet for at køre hen foran traileren, ligesom jeg plejer at gøre i hvert fald. Og lad os prøve at se, hvad der sker her. Var det lidt for tidligt? Nej. Det passer faktisk meget godt. Vi skal bare lige justeres lidt. Se nu der. For satan da. Jeg kan det pis. Okay, hvad sker der? Er der nogen, der har rave party derinde? Eller hvad fanden vi skal kalde det for at prøve at se vinduerne? Jeg kan godt lige give dem lidt der. Hey, se mor, jeg er politimand. Babu, babu, au, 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 au. Man kan køre den vej der, så det skal vi ikke gøre. Nu kan vi gøre det. Jeg tror lige ved den næste rundkørsel, at jeg lige skal have sænket boogien. Jeg vil godt lige holde stille her lidt. Hvem skriver nu? Er den færdig? Godt, skide godt. Så kører vi. Haverslev. Skuddet til Haverslev.
har en kammerat, der bor der. Det er Markus! Så hej Markus. Så lige går jeg med blinklyset der, hva? Hold da kæft, der er lige kørt en møde forbi mit hus. Oh shit! Han havde sgu nok læst på. Fuck, det larmede. Jeg ved ikke, om jeg kan høre på videoen, jeg har ikke noget vindue åbent, da det var. Fordi det er skide koldt udenfor, mand! Det er skide koldt! Den der pop lyd I kan høre, det er fordi jeg kører over 90. Den er jeg sat til 91. Det program, som jeg har fået installeret, hvor man lige kan sætte det på. Så det er ikke når man gør en i Eurotruck, det er noget der lige skal installeres ved siden af.
Nå, men YouTube, det var også det for nu, så vi ses i næste episode. Og husk nu, say no to drugs, say yes to drugs. Og så ses vi i næste video.